Så folk også bliver videre end bare dem, den er pustet. Kan du stille det her? Kan du det er det er pludselig. Åh, oh, hey, jeg drejer lige ned. Det er sådan, man skal bruge de her blinkers der. Hvad er det nu? Bus leaving. Så også alle folk, de går ud af bussen. Fysis. Så man får faktisk minus penge, jeg har kørt dårligt. Minus 3.000, så det er jo det sjoveste. Så siger man, så man får åbenbart point af at køre rigtig pænt. Yeah. Der er ikke noget at spille over. Nej. Hej, Victoria. Altså, man kan ikke se det på den. Hvad? Man kan ikke se det på bussen, når den er... Okay. Det er ganske stakker. Hey, vi skal lige parkere ind her. Det kunne være ikke. Vi skal dreje ud her. Altså, den drejer altså også om øjne, så vil jeg gerne sige. Kan man ikke tåle sådan noget? Kan man ikke dytte? Liftblinker... Horn! Hej, hej, bus! Nej. Undskyld. Sådan nogle sindssyge kvister her, jo. Hvorfor sidder sådan nogle ret? Ja, det er det. Jeg siger, det er nok. Hey, dubtaker. Nej, vi kan lige spille igennem den. Ej, du rammer en plastikkejle, hvor den kan det gøre. Charlie er den rigtige så kører vi pænt. Hvad er jeg bremser op? Den står på vandet hos manden. Der er mål. Det er min tur. Ja, jeg skal skrive navn. Kan man ikke skrive noget?
af, okay. Nå, du trykker retry. Så kan du køre den samme vej. Nemlig, sæt den på mest.